Hej, mit navn er Mads, og i dag skal jeg lære om, hvordan man samler Phoenix HAC Compression System. Det er bare den her lille shim her og en bold. Det du skal bruge, det er helst din Phoenix fork. Den skal være fretless forken, hvis du ikke køber Phoenix fretless fork. Og så skal du enten have standard eller built-in frets. Built-in frets er helt klart det smarteste til det her compression. Når du køber din HAC, får du det sammen med barn, eller du køber barn, og så får du HAC sammen med, så det passer perfekt op i barn her. Det du skal gøre, når du skal samle dit HAC, er, at du sætter kopsen i dit headset. Det kan du gøre på to måder. Du kan tage den, og så kan du spænde den her, så de bliver trykket ind i på samme tid. Eller også så kan du lægge den på noget stykke træ eller et bord, få en til at holde den, og så lægge noget her og banke det i. Det er bare ikke altid helt godt for dit headset. Så det man så gør, når man har fået kopsen i, det er, at du tager denne her. Nej, først så tager du og putter din crown race på. Det kan du gøre ved at varme den, så den glider lige nedover. Metallet det er lavet sådan noget, så der kan udvides. Så hvis det bliver varmt, meget varmt, så udvider den sig, og så glider det lige nedover. Eller også, så kan du tage et eller andet rundt om sådan en her og banke ned på. Men hvis du ikke, ja. Og så når du har fået din crown race på, så tager du denne her, dit underleje, kalder vi det. Tager det op i forken. Sørg for at din fork ikke falder ned, den sidder ikke fast. Tager du det her leje, popper det i øverste, så tager du den her, sætter den ned i her, tager du overkappen her, propper den på, så det sidder, så sidder forken fast. Så tager du bare din HAC, og så sætter du den shim på nedover. Så skruer du bare den her ned i. Det der er, når man har standard i, det er, at din standard vil aldrig sidde helt lige i, så derfor vil det være svært at samle det ordentligt. Så derfor er det helt klart smart med built-in frets, og specielt på Phoenix-forken. Nogle built-in frets er ikke altid helt gode. Så strammer du den sådan, at den lige kan køre rundt, fordi når du får barren på, så bliver den lidt tungere, og det vil spænde bedre. Så derfor så sætter du bare barren på. De er så fint ned over her. Det er lidt svært at få den på i gang imellem, fordi helt. Så tager du bare en gummihammer her, og så banker du bare lige så stille og roligt ned på her. Sådan der. Så sidder den. Der er lige det sidste stykke her, det kan man ikke banke ned, det sidder der bare. Så tager du en 5 mm, det er også det samme du bruger til bolden inde i det HAC. Så tager du den bare og strammer din clamp. Ja, du skal nok lige gøre dig sikker, at den er lige sådan der. Strammer du bare lige din clamp. Lige så fint. Og husk nu ikke at stramme en bold helt, og så en anden bold helt. Og tak fordi I så med. I må gerne skrive en kommentar, hvis der er noget I ikke forstår, eller der er noget I synes vi kan gøre bedre. Og I må gerne subscribe, fordi vi lægger ud med, hvis vi får noget nyt, som folk skal installere. Tak for det.